Ej, der er totalt pro her. Victor er en af de bedste. Han er... Jeg synes, Victor var god. Altså siger jeg til YouTube. der er ikke rigtig nogen, der er sådan rigtig god, men Elliot, August, han er god. Ja, Elliot, han er også god. August også. Elliot er bedre end Lille. Han laver bare nogle gange nogle små drop. Han laver FIFA-redninger. Ja, det laver han også, men jeg kan også huske nogle gange. En ting, han skal øve sig på, det er at tage den der op. Det skal jeg bevæge sig. Hvor skal han? Tag hvad op? Bolden op her. Det er sgu da bedst. Prøv at se mig goalkeeper. Hey, en var over. Det er over. Øj! Det er målmanden, ikke? Der er bare... De sing din stemme på YouTube, det kan du godt leve med, ikke? Bare din stemme! Man ser dit hår bagfra. Hvem er det? Hvem er det? Hvem er det? Vil du ikke? YouTube er det fedeste. Så! Øj! Karamba! Det er bare helt tæt på YouTube.